Hvad siger du, hvad er det svært at se? Nej, jeg synes, det er svært at se. Synes du, det er svært at se, hvad der står på dem? Hvorfor? Jamen, jeg har filmet muren også. Jeg har filmet masser af mur. Se, nu filmer jeg endnu mere mur. Åh, der er gang i den. Dedicated to Per. Jamen, jeg tror, du skal prøve at kigge teksten. De står heroppe. Er det ikke tekst, det der? Er det ikke tekst, det der? Jeg tror, den sidste her mur her, det er med godt nok sådan, det er sådan en rigtig tyk mur. Den sidste mur her, det er sådan en rigtig sådan klovnemur. Der er meget af det, der er kanon fedt, altså. Jeg tager lige en tom sprayfit med hjem til ham. En tom sprayfit? Ja, han skal da lige have. Man skal have den ene. Nu må du også snart se at få sat det tag der. Ja. Skal op og stå på den der spand, kan du ikke det? Den er fuld af lort. Ja. Skal du op og sidde på min nakke eller sådan et eller andet? Nej, selvfølgelig kan du lægge lås på, det er klart. Så, og motor går i gang. Så er det fanden foder. Haha. Den er ikke så god, den der tus der, tror jeg. Bruce too hard, yes, det er fandme i orden. Og kraftedeme lære det, Gus. Ja, du kan. Hvor fanden gav mig lære det? Hvem kom først? Ja. Det gjorde vi. Ja. Aha! Ja. Så kom her, skal jeg fandme også. Du lige vente op, sådan her. Ja. Det er også lige godt. Han dør, han er bare ikke rundt i vores alder og tjekker væk. Ej, nu skriver du ind i et tag. Fy, Jannik. Fy, Jannik. Det er et tag, der står JTV. Ej, nu kommer politiet, Jannik. Ej, Det var der fleste tag, der nogensinde blev sendt. Jeg vil have en spraydåse. Jeg vil have en spraydåse. En kæmpe spraydåse. Jeg vil have sådan en 2 liter spraydåse. Yes, sagde det med, så vil jeg tage hele væk. Men jeg tror... Det skal du bare lige sige navnet. Det der? Jeg ved. Men så... Tror du det? Mm. Mors, ja, men jeg tror sgu næsten, han... Prøv at se der. Ham der, hvem er det? Okay. Og ham deroppe, det er bare en hilsen. Ja, vi skal hen, de alle sammen står de der tags der. Jamen nu kan han, altså det er det, de siger, altså han kan jo faktisk vise sig selv.
er også en take der. Ah, fuck. Det er kraftigt at ramme her.